Hej og velkommen til Sandra Larsens YouTube-kanal endnu en gang, og velkommen til anden del. Så har jeg lige været inde og til, at jeg er et par tegne og nogle tusser, som jeg skulle bruge til at lave nogle malerier. Så for eksempel Pokémon-kunst kan jeg godt lide at lave. Så vi ses i tredje del, og jeg holder jer opdateret undervejs. Hej hej!